Ja, vi vil gerne fortælle lidt om Venstrepartiet, og vi vil starte med at fortælle om noget historie. Ja, jeg fortæller lidt om Venstrepartiets historie. Og i 1866 var der 3 venstregrupper i Folketinget, men i 1870 besluttede de sig for at danne det parti, det hedder Det Forenede Venstre, som vi i dag kender som Venstre. Venstres råd går faktisk længere tilbage i 1870, men det var først faktisk officielt i 1870, at det blev til det her Venstre. Efter 1870 begyndte opbygningen af lokale vælgerforeninger, og i 1929 blev Venstres landsorganisation dannet. Valgdeltagelsen dengang var op på hele 166.000, og selvom at Venstre er et stort parti, tabte de faktisk i 1908 folketingsvalget. Dette medførte så, at man begyndte at kalde det, der hedder en mindretalsregering. Det ses også stadig i dag. Siden 1901 har Venstre siddet en del gange i regeringen. Faktisk siden 1901-2006 har Venstre siddet i regeringen hele 3% af tiden. Venstre er en af Danmarks ældste partier, og pt. Er det lige nu tredje største parti i Danmark. Venstre har en stor opbakning, og der ses også i de antal medlemmer, som er medlem af Venstre. Hele 37.060 medlemmer var medlem af Venstre, og det er den måling, der blev taget den 31. december 2015. Ved folketingsvalget i juni 2015 havde Venstre hele 685.188 stemmer, hvor der i alt var 3.518.987 gyldige stemmer. Og i 2015 havde Venstre 34 mandater. Lars Løkke Rasmussen er Danmarks statsminister og formand for Venstre. Med næsten 30 år i politik er han kendt som en af de mest erfarne politikere i nyere tid. I sin politiske karriere har Lars Løkke Rasmussen både været byrådsmedlem, folketingsmedlem, amtsborgmester, indenrigs- og sundhedsminister, finansminister og statsminister af 2 omgange. Venstres politiske ordfører er Jakob Ellemann-Jensen, og Venstres finansminister er Claus Hjort Frederiksen, og udlænding, integrations- og boligminister er Inger Støjberg, og kultur- og kirkeminister i Venstres parti er Bertel Holmberg. Venstres ideologi bygger på liberalismen, som først og fremmest tager udgangspunkt i begrebet frihed. Det vil sige, at friheden til at tænke, tale og tro og udtrykke, hvad man vil. Friheden til at være anderledes og frihed til selv at vælge de personer, der skal lede samfundet. Venstres liberalisme hylder det frie menneske, der kan leve fredeligt med andre mennesker, uden at staten nødvendigvis behøver at blande sig. Det enkelte menneske er bedst selv i stand til at bedømme, hvad dets liv skal leves. Venstre vil i 2015 gå til valg på 5 mærkesager, der skal forfølges i de kommende år. De 5 mærkesager er for det første, for fremtiden skal det betale sig at arbejde. For det andet, for fremtiden skal vi have flere private arbejdspladser. For fremtiden skal Danmark åbnes mere for udlændinge, der kan og vil, men lukkes for dem, der ikke vil. For fremtiden skal vi være trygge i hjemmet og på gaden, og for fremtiden skal vi gøre et godt sundhedsvæsen endnu bedre. Indplacering på både en fordelingspolitisk og værdipolitisk højre-venstre skala. På en fordelingsakse ligger Venstre mod højre, men dog et stykke fra Liberal Alliance. Det skyldes, at Venstre ikke går i lige så høj grad ind for at sænke skatten, ligesom Liberal Alliance. De går ind for en økonomisk stat og svag stat. Venstre ses længere ned på den værdipolitiske skala. Det ses, at de har en strammere politik over for kriminelle og øget indvandring.
Alle, der begår kriminalitet, skal retsforfølges hurtigt og effektivt, og sanktionerne skal være mærkbare. De er afgørende i forhold til at sikre tilliden mellem borgerne ved at skabe en sikkerhed for, at samfundet tager forbrydelser alvorligt og møder dem med en passende reaktion. Og det bør hele tiden overvejes, om straffen for personfarlig kriminalitet er rimelig i forhold til straffen for økonomisk kriminalitet. Respekten for menneskerettighederne og internationale flygtningekonventionen betyder, at vi har en pligt til at hjælpe og om fornødent give et fristed fortrinsvis til FN-flygtninge. Principielt skal flygtninge dog hjælpes så tæt som muligt på deres hjemlande, hvilket giver mulighed for at hjælpe flest mulige. Flygtninge og krigsramte skal ikke gøres til indvandrere, men meddeles midlertidig opholdstilladelse med henblik på tilvenden til hjemlandet, så snart forholdene tillader det. Indtil hjemvenden skal det gives mulighed for arbejde og uddannelse. Siden vælgevandring. Der er blevet lavet en meningsmåling i dag i forhold til folketingsvalget i 2005, og man har spurgt mennesker, og de siger, at Venstre vil miste hele 20% af stemmerne siden valget sidste gang. De mistede hele 6% til Socialdemokraterne og 5% til Dansk Folkeparti. Dog har de fået 6% af stemmerne fra Dansk Folkeparti og 5% fra Liberal Alliance. De stemmer fra Dansk Folkeparti, som de måske får, det kan være på grund af noget af den fordelingspolitik, som Venstre har i forhold til Dansk Folkeparti.